ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt ned. Holder ikke blind, holder hårdt ved. Jeg holder hendes hår hårdt